Hej og velkommen til Aben Gaming og velkommen til en ny video på velkommen til en video på kanalen, og igen er tid til Minecraft. Og ja, for at det ikke skal være løgn, så jeg kan lige stå her og sige det. I dagens afsnit skal vi lige for først lige kogt vores mad. Oh nej. Maden skal lige op. Sådan der. Og, det vi skal i dagens afsnit, det er, at vi skal simpelthen bygge en mobfarm. Og det er ikke engang løgn, det skal vi. Fedt. Det var lige det, vi skulle bruge. Men ja, jeg tror faktisk, jeg har alle på mig, som vi skal bruge. Jeg skal egentlig lige bare hen og fylde den her op. Fordi det er en mobfarm, jeg selv kommer til at finde på, så jeg ved ikke, om den kommer til at virke. Nu ser vi. Yes, solen går den rigtig vej godt. Så vi skal først lige finde et sted, hvor den skal være. Og jeg har allerede et sted, hvor jeg tænker, den skal være. Og fordi jeg hader Minecraft dyr undtagen katte. Så hvad hedder det? Mailer jeg simpelthen at bygge mob farm lige ved siden af dyrene. Så. Sådan kommer farmen til simpelthen til at være. Og ja, vi skal nok forhindre det på et tidspunkt. Eller nej, det tænker jeg faktisk ikke, vi skal, fordi det er jo dyr. Det er jo bare dyr. Og det er ikke engang i virkeligheden, det er bare et spil. Haha. Nå. Men vi skal egentlig bare lige op med vand to gange, for lige at få en uendelig vand tingeling dum ding. Og en god udsigt. Jeg glæder mig til at vise, hvad mit projekt derovre bliver. Men ja. Er køerne døde? Det var da godt nok godt. Der er zombier, der har været her i nat. Og så skal vi har vi også fakler på os? Åh nej, det har vi ikke. Nå. Men nu begynder vi bare på starten af den. Yes. Sådan der. Hvis det er de 18. Yes, godt. Skal vi også lige til. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Sådan der. Fordi nu prøver jeg lige at teste. Yes. Godt. Så skulle vi så også lige lave den der uendelige vandgenerator. Sådan der. Hvordan går den med kødet? Yes, godt. Så har vi den bedste mad, man nærmest kunne få. Så er vi 30 kul henad. Og hvad var det nu, vi skulle? Vi skulle fylde den her op. Mærkeligt. Det var et mærkeligt læk. Så lige den her ned i stedet for.
Kødet. Så skal jeg også lige huske på, når der bliver nat, fordi monsterne er slået til. Lille... Der. Men vi har også 25 af dem her. Må vi faktisk 24. Så det er rigtig godt. Sådan der. Hen til mig op frem. Jeg aner ikke, hvorfor jeg besidder den så langt væk. Oh, yes. Lækkert. Godt, så er det egentlig bare med at fylde vand her. Sådan der. Se, fordi så planen er, at monsterne de spawner hen i mørket. Så flyver de hernede, men så er der glas her. Så jeg bare kan stå her og nakke dem hernede. Så håber jeg, at den virker. Og skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I tror, den virker eller et eller andet. Jeg får så nøje på monster, altså undskyld til alle jer, der glæder jer til, at jeg får dræbt et monster. Men jeg kan ikke lige overskue det, så jeg bliver nødt til at lige slå dem fra, mens jeg bygger den her farm, fordi nu regner det også, jeg ved ikke. Det kan godt være, at det måske er lidt snyd, men... For mig så er det bare bedst, og jeg gider ikke dø, jeg er så følsom i forhold til at dø. Og jeg håber, I tilgiver mig med, at jeg slår monster fra, fordi hvis jeg ikke må det, så bliver det den hårde vej. Og med hårde vej, så mener jeg, ligesom sidste sæson, hvor jeg, de gik kreative og alt muligt. Så det er derfor, jeg simpelthen bare vælger at lave sådan en mobfarm her. Fordi så smart er det. Så behøver jeg ikke at være bange for monster. Så skal jeg bare lyse op. Lige så kan jeg jo bare slås mod monsterne om dagen herinde. Så ind og sov. Sov igennem denne nat. Nøj. Jeg
fik bare nøjeren over, hvad er det? Og i dag, der har jeg lige søgt lidt om Herobrine, så bare lige for at være sikker, så kigger jeg lige her foran i øjnene og ser, hvad er et Herobrine for? Ja, det er det. Yes, okay, godt. Jeg fik bare lidt nøje over det. Nu skal jeg da ikke snakke for meget om det, for det skal det være. Han kommer ind i verdenen, og så er sæson 2 færdig. Nu skal vi op til sæson 3. Og umuligt, sæson 2 bliver dårligere end sæson 1, fordi den... Der blev lavet masser af afsnit, og jeg fandt masser af dejligt stort fit world. Det er det ikke et fit world, men jeg er snydt, og jeg har det ikke så godt med det. Nu sprinter vi lige herhen. Nøj. Vi laver lige en trappe sådan op her. Vi har jo så mange stacks sten, så jeg tror nok, det skal være en god chat. Det er irriterende, at jeg lige står og stener lidt. Det er fordi, det er virkelig irriterende. Den her trappe ikke fungerer særlig godt. Jeg hele tiden sætter forkerte blocks, og burde den også snart være høj nok. Jeg tænker faktisk, det her, det er... Så det er sidste lag. Det passer også fint, og så skal vi lave tag, og så står vi monster til, og så skal vi selvfølgelig se, om den virker. Jeg kan bare høre endermans og zombies, der bare bliver dræbt i mine ører. Det er... En god lyd, kan jeg lige godt sige. Den kan anbefales. Fordi jeg har altid været så bange for at slås mod mobs. Og så kan jeg endelig bare gøre dem, uden jeg selv bliver ramt. Fordi det er jo fedt at kunne dræbe fjenden, uden at den kan dræbe en selv. De eneste, der kan dræbe den, det er jo edderkopper, fordi de kan kravle under. Så er der også stone creeper, som kan springe. Men nogle mobs er bedre end andre. Jeg håber bare, at den her mob farm, den virker. Jeg glæder mig til, at jeg sikkert bliver sygt rig i den her world, eller sådan noget på et tidspunkt. Så er jeg bare 1000. Og så miner måske alle tårnene inde i end af dem af obsidian, og så kan jeg bare bygge den ud af obsidian, så enden kan springe. Eller sådan noget sindssygt, men det tror jeg ikke kommer til at ske. Men ja, altså i hvert fald ikke nu, men jeg tror faktisk godt, det måske godt kunne ske senere på serien.
Nå. Okay, nu det store spørgsmål. Hvis jeg slår monster. Åh oh, nej. Ah! Hvis jeg så slår monster til nu. Vil de så spawn ind i den der mørk? Hvis det ikke er klar. Hvis de skulle. Jeg er bare fuld nøje om det bliver en creeper eller sådan noget. Og så springer den bare det hele. Nu lader vi lige øje noget tid. Så ser vi. Der sker noget. Nå. Det ligner ikke, den virker. Sådan det. Desværre. Så må vi overleve med det, men det kan jo være, at vi kan opgradere den i et andet afsnit. Fordi jeg tænker egentlig, det er tid til, at det afsnit der, det er slut. Så hvis I nød det afsnit, smid gennem stort like, husk at subscribe. Og ja, ses vi egentlig bare i den næste video. Hej hej. Sådan der.